Velkommen til Aftenskolernes Hus. Det her FOF har startet et nyt sangfællesskab for mennesker med demens. Kom indenfor. Jeg hedder Johannes. Jeg er pianist og fællessangsperson. Jeg har i rigtig mange år arbejdet med fællessang, også blandt mennesker med forskellige udfordringer i deres hverdag. Jeg hedder Sara og studerer musikvidenskab på Københavns Universitet. Jeg har altid befundet mig meget i arbejde og miljøer, der har omhandlet sang og musik og mennesker. Her i Sanghjerterne, der handler det ikke om at synge rigtigt eller forkert. Det handler om at være sammen, og det handler om at mærke glæden ved at synge sammen og ved at trække vejret sammen i det samme rum. Og jeg har set rigtig mange gange, hvordan sang og musik kan gøre en forskel for mennesker i deres liv. Vi glæder os meget til at møde andre, som også har sang og musik i hjertet og har lyst til at dele det med andre. Alle er velkomne. Sara og jeg prøver at skabe et rum, hvor alle kan føle sig trygge, og vi glæder os meget til at komme i gang. Det var godt. Jeg øvede mig. Det var rigtig godt. Hvor dejligt du var.